Hej, jeg hedder Barbara. Jeg er her nu praktikanten. I aften er vi til gallapremiere på Monica Z, som er en svensk jazzfilm. Ja, hvad er det? Nu er jeg ung og sådan noget, og vi hører sgu... Det er også jo. Ja, okay. Ja, virkelig. Simon er også ung. Ja. Jeg hører ikke så meget jazz, og det gør de unge ikke, men er det fedt? Altså, er jazz fedt? Jeg kan godt lide, at du tager udgangspunkt i, at jeg selvfølgelig hører jazz. Fordi jeg er gammel. Jeg glæder mig rigtig meget til at se den her film, fordi jeg synes, hun ser rigtig liderlig og rigtig nice ud, du ved ikke. Og hvis jeg skulle være en kvinde, så ville det være meget lækker kvinde at være, altså. Hun ligner lidt hende der, Jenny Stallone, eller hvad hun hedder. Eller hvad hedder hende der, som der døde? Hende der med de hvide krøller. Marilyn Monroe. Ja, Marilyn Monroe der. Jenny Stallone. Du ved, hvad jeg mener, skatter. Jeg elsker jazz. Du elsker jazz. Jeg elsker jazz, kun på grund af Michael Bublé. Køb her nu i dag, og få det hele for det halve. Kun 15,95.